Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Tine Maria. I dag, der er... I ved vist godt, hvad klokken er slået. Hvis det så er, at du også har en hemmelighed, som du gør med en af de her videoer, så send den ind på det her Sarara. Halløjse, linket er her også nede i beskrivelsesboksen og nede i kommentarfeltet. Ja, lad os bare hoppe ind i det. Jeg har det sådan lidt varmt lige pludselig. Jeg har brugt 10.000 kroner af min mors og fars penge. Hvad har du brugt de penge på, hvis man må spørge? Jeg har en kæreste på 6 måneder, men jeg forestiller mig hele tiden, at det er en anden, jeg har sex med. Du har en kæreste på 6 måneder, så du kærester med et spædbarn. Hej Tine, jeg har holdt på den her hemmelighed i et år. Mine forældre ved det ikke, eller nogen andre. Min hemmelighed er, at jeg er lesbisk. Lesbisk. Spiser stadig alt med hænderne og 16. For min god omgang med pasta med kødsovs, så sidder man bare der. Mennesker, seriøst. Jeg er 12 og har givet et handjob til mine gode drengvenner, og mine forældre søskende ved det ikke. Er det forkert? Jeg kan lige med tilfældet. Nej, jeg synes ikke, det er forkert, dine forældre og søskende ikke ved det. Det bliver lidt mærkeligt, du ved. Så kommer man hjem i dag fra skole. Har jeg givet en af mine venner et handjob? Der er en lang hemmelighed her, og den er sådan meget ligesom mange af de andre, vi har hørt om, at der er en ung pige, der er gravid med en eller andens barn. Jeg snakker om det, som om det er normalt. Men så skriver hun her, min anden hemmelighed er, at jeg ryger papir, når jeg er til fest. Er det fordi, jeg sådan ikke forstår slang, eller ryger du legit sådan noget papir? Hvis man spiser sig selv, bliver man så dobbelt så stor, eller forsvinder man bare? Man bliver nok dobbelt så stor, men så til sidst, så forsvinder man bare til sådan en lille klam klump af tykket person. Hvorfor sidder jeg og svarer på det her? Hej Tine, min hemmelighed er, at da jeg var 7 år og gik i første klasse, var jeg på lejrskole. På anden dag kom jeg til at gå ind på en af drengenes værelse, fordi jeg vidste, at det var XXX's værelse. Det viste sig, at han var derinde sammen med en af de andre drenge. Så låste den anden dreng døren til værelset, mens mig og XXX havde sex. Og ja, rigtigt sex. Tror du så, at jeg har mistet min mødom, selvom jeg ikke har fået min mens endnu? Mødommen og mens er to helt forskellige ting. Hvis du har haft sex med en fyr, og du siger ja, rigtigt sex, så har du mistet din mødom. Jeg blev engang blokeret af den mest populære dreng i den by, jeg går på gym i, fordi jeg flere år siden troede, jeg kunne score ham med at skrive mærkelige beskeder og sende memes. Jeg kunne f.eks. finde på at skrive, hvorfor er du så iskold over for mig? Er det fordi, du bor 5 km tæller på en Arktis? Eller skrive, hej, indtil han svarede. Hvad med det pinligste, jeg nogensinde har gjort? Specielt fordi hele byen, du ved det. Fuck indgang i historie, mand. Jeg er by the way 16 år. Der var en dag, hvor min kæreste skulle holde en fest for hans og mine venner. Vi festede til omkring klokken 4. Vi var aldrig rimelig træt, vi gik i seng. Vi lagde os i seng og kysse lidt, så faldt vi i søvn. En time efter vi faldt i søvn, kunne vi høre et eller andet stønne. Det var så vores bedste venner, der havde sex. Min kæreste sagde, så luk dog røven. Fuck, hvor akavet. Når jeg er alene hjemme, tager jeg en sodavand, selvom det er hverdag. På en hverdag. Helt ærligt, hvis det er det slemmeste, du har gjort, så synes jeg, du har en rigtig lovende fremtid. Jeg forelskede min egen bror, og trods at han kan lide mig, han snakker hele tiden til mig, når vi spiser aftensmad. Det er måske, fordi han er din bror. Jeg tror ikke, du skal satse på det. Min hemmelighed er, en gang, da mig og min klasse var på lejretur, så jeg på samme værelse med en af mine veninder, som jeg hader allermest. Veninde? Men du hader hende allermest. Så er hun jo ikke din veninde, hvis du hader hende. Så da vi skulle sove, sagde jeg Nutella i søvn. Næste dag sagde hende veninde, jeg sov på samme værelse med det til hele klassen. Det er da også fucking random at sige Nutella i søvn. Så har jeg fået sådan en her, jeg elsker at stå på ski. Kan du stå på ski? For det første, for at svare på de spørgsmål, nej, det kan jeg ikke. Hvorfor skriver du det her til mig? Jeg vil ikke have noget imod at blive voldtaget. Det tror jeg, du ville. Er 13 år og ser stadig brandmand Sam. Elsker det. Peters elsker det videoer. Fuck, hvor fedt. Der er bare noget ved, at man stadig kan lade sig selv være barn, ikke også? Men jeg kender desværre ikke brandmand Sam. Jeg sætter et billede ind her, hvis jeg kan finde det. Ej, no. Da jeg havde fået et af mine første marsvin, tabte jeg ham på gulvet. Hello darkness, my old friend. Da jeg var 13, havde jeg børneorm. Hvad fanden er børneorm? Jeg brækkede mig en gang på min bedste venindes tandbørste. Hun har den stadig. Fuck, hvor ulækkert. Jeg kan ikke se, hvilket scenarie, at man ville kunne brække sig på en tandbørste, uden at det var totalt mega meget meningen. Det står heller ikke noget om, at det ikke var meningen, men så er det bare klam. Hvordan fanden skal man reagere, når drengen tager en på røven? Har prøvet det alt for mange gange nu. Cirkelspark dem. Jeg har engang stjålet en figur på Himmelbjerget, der forestillede et får. Den kostede by the way 1 krone. Jeg
tror han lige det går. Jeg sov i køjeseng med min søster, og jeg lå øverst. Jeg tissede hende i hovedet. Hvorfor ville du gøre det? Det var da temmelig unødvendigt gjort. I forgårs gik mig og min hund en tur, og pludselig mødte jeg den kat, og de kom op og slås, uden at tænke mig om, begyndte jeg at sparke ind i slagsmålet. Og det går op for mig hele tiden at ramme min egen hund. I dag er mit relationship med min hund ødelagt. Hvordan fikser man det? Hvordan i alverden skulle jeg vide det? Hvis du har sparket din egen hund, hvilket er fucking synd for den, så kan jeg godt forstå, at den ikke har lyst til at snakke med dig mere. Stjæl en gang et jordbær fra en frugtplantage, og min far blev sur. Fuck mig nederen, mand. Smagte det mindste godt? Skal vi knippe med venligheden en fræk fyr fra Rødby, PS er 18? Jeg skulle da ikke glæde med, at du er 18. Nej! Jeg var på Roskilde Festival og lå alene i et telt, fordi mine venner var til koncert. Jeg var meget fuld, og det var meget mørkt, og pludselig kravlede en fyr ind i teltet. Vi begyndte at kysse, og senere havde vi sex. Der måneder næste morgen fandt jeg ud af, at det var min fætter, jeg havde været sammen med. Nu må jeg også finde ud af, at jeg er gravid. Okay, right. Fordi når der kommer en fremmed ind i ens telt, så tænker man bare, ja, fedt, lad os bare have sex. Jeg kan overhovedet ikke se, hvem du er. Men let's do it. Jeg når desværre ikke flere hemmeligheder i dag. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så skal give mig et like og send jeres hemmelighed inde på det her link, hvis der er, at I godt kunne tænke jer at have en med. Jeg håber, at I kunne lide den, og så ses vi i min næste video. Hej hej!